Før den her video starter, så gå lige ned og klik på subscribe-knappen nede under. Hvis du ikke allerede har gjort det, så vil jeg blive utrolig glad, og husk også at klikke på klokken. Vi har alle sammen været på underlige familieferier. For eksempel er jeg på en lige nu, jeg er i Grækenland. I dag vil jeg lave en liste over underlige faretyper, som der er med på ferien, og vi kender alle sammen den faretype, så her der kommer de. Nå, men den første type er meget solcreme-typen. Det er de her fædre, der rigtig gerne vil undgå at blive solskoldet. Og for at undgå det, så er de utrolig ligeglade med, hvordan andre de ser dem. Så de smører bare solcreme så meget ud over dem selv som overhovedet muligt, for det er jo lige meget dig. Der er jo ikke noget at skjule jo. Altså, det hedder offentlig ydmygelse, eller det hedder solskoldet. Altså, hvad vælger du? Søn, jeg tager lige solcreme på, og så ses vi her om 2 minutter. Så er jeg klar til kamp mod solen, søn. Men vi tager lige lidt ekstra solcreme med for at være på den sikre side. Solen her er vores fjende. Kom, min dreng. Ah, heste den her vej. Så har vi kategorien store kort. De fleste fædre elsker at have styr på, hvor vi skal hen. Det er dem, der skal vise vejen. Det er dem, som der skal fortælle, det er den her vej, ikke den her vej. Og det er så der, hvor jeg tænker, altså, har de nogensinde hørt om Google Maps? Altså, det fungerer meget bedre. Der har du din telefon, så siger den, gå til højre. Okay, så går jeg til højre. Frem for. Vi skal ned ad den her sti, og så er vi der om cirka 10 km, altså i fugleflugt. Så har vi håndsprit. Den siger sig selv. Har du husket håndspritten, søn? Der er farlige bakterier i luften hernede. Udover det, så kan fædre rigtig, rigtig godt lide at kontrollere og være guiden og ligesom vise, at de ved en masse om det her land, som de er i for første gang forresten. Kan du se den sten derovre, søn? Den sten, den symboliserer freden og roen i Knoppers. Og dette brød spises for at symbolisere Jesu fred og amen. Fædre vil også utrolig gerne vise, at de kan sproget. De er nemlig hip med de lokale. De kender dem, brother. Huele er Hesses y huevos. Alle danske fædre er jo utrolig eksotiske helt inde i hjertet. Når jeg er udover at prøve sproget, så skal de selvfølgelig også nævne alle vejnavne, man kommer forbi. Det er lidt træls. Ronja. Fra Salos, selvfølgelig. Det må være Kusani, Kusania. Naupaktos, helt klart. Sigri. Ja, det er der. Padras. Det lyder som en spansk durumrulle. Mirina. Oh, Mirina. Sisi, gevisen klapst. Kan jeg vide, om det er den der vej, man skal for at komme til København? En ting, som alle fædre også elsker højere end deres koner, det er denne her. Solen, og jeg går ind i skyggen nu, så det er lidt underligt. Fædrene skal altid sole sig i flere timer. Nogle gange kan de ligge der i 7 timer. Hvordan fanden gør de? De ligger bare der med en bog og kigger. Søn, vi skal jo have noget for pengene, ikke? Når jeg er udover, de ligger i solen og steger i 7 timer, så gider de aldrig gå i poolen. Hvad sker der for det? Søn, altså prøv at tænk på, hvor kold den her pool den er, ikke altså? Og hvad skal jeg lave i den? Jeg står bare og kigger. Det er slet ikke nødvendigt. Vi skal sole os, kom. Danske mænd, danske fædre, vi har en fælles nation, og derfor skal vi tage til Grækenland, være eksotiske og have dansk mad selvfølgelig. Du kan spise dansk mad på hvilket som helst tidspunkt på hele året, men du vælger at gøre det, mens du er i Grækenland, hvor du skal prøve noget eksotisk, fordi man kommer ned for at prøve noget anderledes end Danmark. Men altså, en god hakkebøf med brun sovs er jo også det bedste, og en kop kaffe, ikke? I skulle selvfølgeligvis ikke have omelet. Frikadeller eventuelt. Hej, brun sovs. Hej det. Kan jeg få en stor øl? En Carlsberg helst. Det skal helst være en Carlsberg. Hvis ikke har det, så Tuborg. Det går fint. Noget bacon eventuelt. Men helst en omelet. Nå, hvad med rødgrød med fløde? Fædre er også utrolig gode til at tage billeder rigtig langsomt. Og udover det, så ryster billedet helt vildt. Eller de vælger lige at sætte en finger op for en objektiv. Og når der er en finger op for en objektiv, så er billedet ikke så godt. Så kan man jo ikke se mig. Lad mig tage billedet, søn. Ja, gå lidt til højre. En lille smule, bare lidt mere. Ja, så prøver jeg lige at tage billedet her. Det må være... Ja, så. Er det ikke fint? Din finger foran linsen, far. Nå. Udover det har alle voksne over 50 en Kindle. Hvad sker der for det? Altså, jeg havde aldrig hørt om en Kindle, før jeg kom på ferie. Jeg tænkte, hvad er det for nogle mærkelige iPads, de sidder med, som der ligner bøger? Og det smarte ved en Kindle er jo, at så skal man ikke have bøgerne med. Men man kan heller aldrig finde den, fordi man lægger den alle mulige skumle sæder. Hvor er det Kindle henne? Måske derovre. Er du hernede? Nej. Har jeg virkelig lagt min Kindle på loftet? Måske. Den her. Oh, det var da en smuk mand. Et billede. Nå, der kom en finger foran. Pis. Er den den vej? Måske den her vej. Så var den bare slet ikke derude der. Nå,
Og udover det, så elsker fædre at stjæle helt vildt, mand. De er alle sammen nogle lusketyve, er de. Når du sidder på restauranten, så skal de lige låne den der tandstik der, eller ti. Den salt, den kommer de nok ikke til at mangle. Den er sgu da også meget fin, er den ikke? Sådan en burde vi da have derhjemme, ikke, lille mor? Jo, den tager vi. Måske vi bare skulle tage lidt, og så bare finde et andet sted. Det, ja, det gør vi. Kom. Der skal jo spares, hvor der kan spares, ikke? Når fædre de har fundet ud af, at du er single, så kan de utrolig godt lide at vælge piger eller drenge ud fra gaden, som at der vil passe rigtig godt sammen med dig. Hende der, søn. Hun må da være noget lige for dig. Det er en måge. Ja, det kan jeg sgu da egentlig godt se, nu du siger det. Du har stadig ikke set min Kindle, vel, søn? Men det var de fædre på ferietyper, som jeg havde for denne gang. Hvis du godt kunne lide videoen, så husk at smide kæmpe stor like. Og hvis jeg har misset en type, så skriv din kommentar nedenunder. Det vil jeg gerne høre. Det kunne have været utrolig griner, hvis jeg kunne uploade den her video på fars dag. Men det kunne jeg ikke, fordi at der var vi ikke på ferie. Så glædelig fars dag, hvis du ser med derude. Men ja, det var simpelthen den video for den gang. Tusind tak fordi I så med. Mit navn er Simon, og vi ses i min næste video. Jeg skal indenfor i aircondition, fordi har jeg alt for varmt. Tusind tak fordi I så med. Mit navn er Simon. Hej.